Jeg hedder Steffen Edeglin og har siden foråret 2009 været medlem af bestyrelsen i Grundlovskomiteen 2003 vedrørende Irakkrigen. Grundlovskomiteen har fungeret som en støtteorganisation bag de 26 danskere, der i 2005 anlagde sag mod statsministeren for at få rettens ord for, at den danske deltagelse i angrebet på Irak var i strid med grundloven. Der var især 2 grunde til min indtræden i bestyrelsen. For det første havde jeg længe før angrebet på Irak med den efterfølgende besættelse været en indædt modstander af krigen. For det andet har jeg en særlig baggrund, i det jeg i mine yngre dage tilbragte 24 år i forsvaret, hvor jeg blandt andet som ung officer gjorde tjeneste ved Jægerkorpset i 4 år, og siden arbejdede 7 år som major i Forsvarets efterretningstjeneste. Landsretten afviste at prøve sagen med henvisning til, at sagsøgerne ikke havde fornøden retlig interesse i at få spørgsmålet prøvet ved en domstol. Begrundelsen var, at ingen af sagsøgerne er særligt eller anderledes berørt af folketingsbeslutningen og udsendelsen af militære styrker til Irak i 2003 end befolkningen i almindelighed. Højesteret stadfæstede 2010 Østre Landsrets kendelse vedrørende manglende søgsmålskompetence, det vil sige, sagen kunne slet ikke føres. Ved stadfæstelsen af denne afgørelse konstaterede Højesteret i øvrigt, at grundloven ikke hindrer en regering i at gå i krig med et simpelt folketingsflertal bag sig, uanset om krigen måtte være i strid med FN-pagten eller folkeretten i øvrigt. Vi havde naturligvis håbet, at Højesteret vurderede ud fra ånden i grundloven og ikke på grundlag af bogstaven alene. I forbindelse med behandlingen af den seneste revision af grundloven i 1953 udtalte Niels Elgaard, medlem af Rigsdagen og gruppeformand i partiet Venstre, fra Folketingets talerstol. Det fastslås endvidere i bemærkningerne, og det vil jeg gerne understrege, at militære magtmidler kun kan anvendes som forsvar mod angreb eller som sanktioner i overensstemmelse med de Forenede Nationers pagt. Denne udlægning har siden været almindelig anerkendt, blandt andet af de 3 førende juraprofessorer, Poul Andersen, Alf Ross og Max Sørensen, som alle var tilknyttet forfatningskommissionen. Men Højesteret udtalte som sagt, at regeringen med et simpelt folketingsflertal kan erklære krig. Hermed går Højesteret klart imod bemærkningerne til loven og dermed imod ånden bag den. Ifølge Dagbladet Politikken 6. marts 2010 udtalte den nyudnævnte udenrigsminister Lene Espersen blandt andet: krig er et lovligt middel, blot den stemmer overens med de nationale interesser. Glemt er åbenbart erfaringerne fra 1. og 2. verdenskrig, Nürnberg-processen, folkeretten, tankerne bag FN-pagten, Genève-konventionen og grundlovsfædrenes tanker i 1953. Vi er tilbage ved jungleloven om den stærkestes ret. Når man tænker på, hvor meget ulykke Irak-krigen har medført for Irak, USA og de andre krigsførende lande, fordi en Cheney Bush-junta kunne afgøre, at angrebskrigen var i USA's interesse, har man grund til at være bekymret over den danske følgeagtighed i en sådan situation. For mig personligt har det virket særligt provokerende, fordi dagene umiddelbart efter 9. april 1940 hører til mine tidligste erindringer, og fordi jeg tilbragte en stor del af mit voksenliv som soldat og officer i det danske forsvar. Det gjorde jeg på baggrund af ånden i grundloven, hvorefter de danske militære magtmidler skulle tjene retfærdigheden og fredens sag, ikke det modsatte.